Altså, jeg har været på loppemarkedet, så hvis jeg ser en der, sådan helt automatisk, så spørger jeg, hvad koster den, ikke? Og hvis det så er meget dyrt, så gider jeg ikke købe den. Men hvis det er sådan rimelige priser, jeg har pengene, og det kan godt ordne bagefter, så er det klart, at jeg tager. Jeg synes, det er meget morsomt at lege med, også når jeg har tid og råd og lyst, så bliver det. Men altså, jeg kan sgu ikke undvære det, men jeg snakker med dem indimellem. Altså sådan, siger, nej, hvordan går det så, og kan du holde? Ja, dem fik jeg i sin tid tilsendt af en arv fra min farmor. Men en ting er, der er bestemt ved et af glassene. Det glas er ældre. Det glas er fra en gang, hvor der ikke fandtes slibninger. Ja, det er så to Meisner-figurer, og de er fra vores oprindelige hjem. Vores oprindelige hjem, det var jo det der på, i Silkeborg, hvor vi havde et fornemt hjem, og hvor sådan nogle ting, hvor han havde råd til sådan nogle ting også. Det var også der, hvor jeg kan huske historien om hesten, han fik der med sænkeloft, det stod der på sølvtøjet, så det var nogle fine ting. Mozart og Bach, der står øverst, og den allerstørste, det er Mozart. Sådan er det, og det kan jeg sgu ikke lave over. Jeg bliver heller aldrig større. Jeg kommer heller aldrig til at vide en tiendedel så meget om musik, som min kone gør. Hun er lige så god som de der bøger, jeg har derinde, og man kan slå op i dem. Jeg har malet altid, lige fra jeg var ganske lille. Jeg har stadigvæk nogle bøger med mine lidt naive starttegninger, men jeg har altid malet og gør det den dag i dag. Her på væggen der kan man se nogle af de sidste, jeg har malet. At jeg finder en eller anden ting ude i naturen, som jeg synes er morsom eller spændende, og så forstørrer jeg det op til en vanvittig stor størrelse i forhold til den lidenhed, som den har. Og denne her, det er en ølflaskes hals, som man tydeligt kan se, hvis man kigger efter på formen, at det er en ølflaske. Og så er der også skiftet lidt i lyset, sådan at det bliver lysere og mørkere. Det gør man jo bare ved at lægge et stykke papir over, og så sværer der retten til. Det kan man gøre, som man har lyst til. Det er sådan set teknikken. Men jeg har malet fra, at jeg var 3-4 år eller sådan noget, og er stadigvæk, og gør det stadigvæk, og det var en stor glæde. Ja, billedet viser sådan set de tre muligheder, man har, når man nu er her på jorden og skal leve. Altså, til venstre har vi Kristus og Gud. Til højre har vi kunstneren, som er fri, og som kan se det skønne i naturen og alle steder, som elsker skønheden og blomsterne, fuglene, sommerfugle, alt hvad der findes, som jo er skabt af Gud. Og så findes der en, der er lidt tilbage der og ser lidt lumsk ud. Det er ham, som ikke har andet i hovedet end penge. Og det er jo desværre i de tider, vi lever i dag, alt for mange. Alt i natur. En tur i skoven, eller ting, man ser. En smuk syn, en dejlig, en sommerfugl, der slår ud, eller en sjælden bille, eller et eller andet, som betager mig. Det synes jeg er dejligt. Altså naturen er simpelthen det, der gør mig mest lykkelig. Mm. Og ja, det er jo også gudskabt, altså, det er jo klart, hvor skal det komme fra. Men det er altså det er en god idé, det er slået godt fra, vil jeg sige. Ja, sommerfuglene betyder meget for mig. Jeg har en masse sommerfugle andre steder, som jeg ikke har fået sat op. Men sommerfugle er en af mine store interesser. Og fugle, du kan se, jeg har mine fugle her, dem kan jeg. Og så har jeg foderbrænder udenfor, så når jeg kigger ud i de træ, så kan du se lige så mange fugle, du har lyst til. Da vi kom herover, fik vi en rottweiler, en rar, dejlig hund. Han elskede mennesker. Men andre havde en hund, de skulle bare have nogen på tæven. Der gik cirka et halvt års tid, så fik vi en lille hundhund. Hun hed Slyne, men hun var 7 måneder gammel. Det er hendes første løbetid, så kom Stefan løbende ind. Mor. Nadia hænger sammen med Rasmus Gravhund. Gud, og vi skulle have gæster, og jeg stod og rørte i krydssovs. Så dør hun, da hun er 9 år gammel, og så får vi en 14 dage efter. Og det var Mille. Hun får hvalpe i 1991.
Og vi 2 af de valpe. Så vi har 3 hunde. Kunne ikke få nok.